Ja, vi sidder så her ved Karbæk. Det er rigtigt, men vi skulle køre fast. I får lige en lille demo her af gin. Hey Simon! Bakker du lige bilen? LOL! Bak den! Sådan, Simon! Good job, mate! Hvad? Der er bare lort afsted, mand. Så har vi også prøvet det.